Det har været super fedt, og rigtig gode træner, der har været rigtig god intensitet på træningerne. Jeg kan også godt blive lidt nervøs en gang imellem, hvis de lige står og kigger op i en spil kampe. Jeg synes, det er fedt også, at de viser, at de ligesom prioriterer en kigger på en. Det gør jo, at jeg vil have mere, eller spille bedre, blive bedre. Jeg kommer jo lige fra 15, så jeg skal lige vende sig lidt til det mere fysiske spil. Jamen, så bliver den lige slået ned på linjen, hvor man er langt fra at nå den, så det er jo svært. Altså, vi har også haft noget mental timer, og det har jeg meget brug for. Nogle gange så kan det godt gå lidt galt i skallen, så det tager jeg med. Jeg synes, det er mega fedt, at alle spillerne fra hele Danmark, de bedste spillere fra hele Danmark, de ligesom samles et sted. Fordi så får man også trænet med nogle nye, som man ikke normalt spiller med fra forskellige klubber. Nu har vi øvet meget, for eksempel løft på vores kategoritræning. Og ja, man tænker ikke rigtig over, at det er så vigtigt, når man spiller kamp, men det er virkelig vigtigt at, ligesom, at få den her afslappede og stille og rolige løft. Vi har haft rigtig meget fokus på at give meget feedback. Hvilket også, altså, som man ikke rigtig tænker så meget over i dagligdagen, men som også er en vigtig del af træningen. Det giver selvfølgelig et ordentligt boost, at man ligesom bliver udtaget til de her lejre. Så kan man gøre lidt ekstra og ja, bare give den gas herover. Dels for at motivere spillerne, understøtte deres entusiasme og glæde ved at spille, men også for at understøtte deres udvikling, at de kan kigge rundt på forskellige områder, hvor de skal udvikle sig og finde ud af, hvor kan de blive inspireret her. For eksempel den fysiske træning, for eksempel taktisk træning eller specifikke dubbeløvelser. For at komme bredere ud og se nogle flere spillere, og sådan med hensyn til og komme i dialog med træningsmiljøerne i klubberne, må vi så sige, jo bredere vi kommer ud, jo flere miljøer kommer vi så også i dialog med og lære af og kan bidrage til. Via vores internationale opgaver, så har vi jo i Badminton Danmark Central Elite, har vi jo nogle erfaringer med, hvordan ungdomsbadminton ser ud internationalt og hvad kravene er. Så det kan vi bidrage med. Og så kan vi komme i dialog med klubberne, som jo er den altoverskyggende hjørnesten i spillernes udvikling. Så det der med at få erfaringsudvekslet, jamen hvordan ser vi spillerne i et internationalt perspektiv, og klubberne ved jo, hvordan det er at arbejde med dem til daglig, og hvordan agerer de og gør de. Og så det der, den erfaringsudveksling, vi kan lave der, tror vi på, og har vi også gennem årene set, kan bidrage positivt til spillernes udvikling.